Bruh. Vi skal den der vej. Finder jeg noget, boys. Ja. Det er så meget. Kan man søge her? Den er sikkert jeg bruger dem selv. Hvor kan jeg også vide, hvad bruger man sådan en til? Hvad er det? Hvad bruger man til? Ja, gå så køb nu slikkepuden. Hold nu op. Så nu har vi lige Godse her. Godse, jeg har lige et spørgsmål til dig. Spørgsmålet er, hvad synes du om vores nye køb? Altså mit køb? Dit køb. Det var godt. Det var godt. Jeg har så ikke købt det jo. Hvad? Ellers havde jeg ikke købt det. Nej, okay. Hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg er bange. Yes, vi står lige nu ude for en gammel fiskerfabrik, som er blevet nedlagt. Vi vil nu gå ind og kigge lidt på, hvad der sker herinde. Ja, men her er altså i hvert fald en campingvogn, der er ordentligt bollet. Vi går videre, boys. Ja, det er toilettet på strøget, der var stoppet på et tidspunkt. Jeg kan godt lide at bruge sådan, bare lige så i stedet for at bruge en supper. Det havde man ikke. Den der. Muggost. Det er ordentligt creepy at gå i det her. Hvad er det her? Ej, der ligger på buksen her, der kommer ud. Ad. Fuck og klam. Det er herinde, vi har sådan haft fiskerboks. Prøv at se, hvor meget papir der bare ligger af fiskerboks. Prøv lige at se det her. Det her det er et tårn af fiskebokse. Hvorfor er det her, du gør det? Dude, kan sige ud af det. Jeg har fået gerne nogle fiskekasser. Hvorfor ikke? Ja, det er Casey Neistats måde at få de ting, man gerne vil have. Sådan lige hurtigt. Fuck, der er stol. Der er stol. Og så den sidste. Den er næste her. Dør. Tænder du ind. Så vil du gerne Kraftbeden må også gerne ud igen. Præcis. Nå. Der er bobbet deroppe, mand. Og du kommer lige der med min økse, hva'? Hold op. Det er godt, Niklas. Op. Skal jeg lige kravle op, eller hvad? Martin, jeg kommer op nu. Den er væk. Ah! Fuck! Hui. Bruh. Det gider jeg ikke være med til.